Hej og velkommen til Happy Spirit. Jeg hedder Zoe, og jeg vil på den her korte yoga-video vise dig yogastillingen sommerfuglen og den halve sommerfugl. Rigtig god fornøjelse. Sæt dig godt til rette og få fat i det dybe maveåndedræt. Sæt begge dine fødder i gulvet, og lad så knæene falde ud til hver sin side, uden at du presser knæene nedad. Og så lader du dig bare falde ind over dine ben her, slapper af, om i ryggen. Fat i det dybe maveåndedræt, så du bare er helt afslappet. Og hvis det er okay for din nakke her, så kan du bare lade hovedet hænge tungt og afslappet. Så du kan være helt afslappet om i nakken her. Slap af ned over skuldrene og skulderbladene. Prøv også at være afslappet ud i armene her. Og slap af ned over hele din ryg. Helt ned til lænden. Hele din overkrop bare så afslappet som muligt. Du bare hænger, slapper af i stillingen her. Og så bare træk vejret godt ned i maven her, uden at det virker anstrengende på dig. Og så bare arbejde på at slappe mere og mere af for hver udånding, du tager. Så du nærmest bare smelter ned i stillingen her. Ganske det skal være afslappende for dig at være i stillingen. Bliver her kun så længe, som du har behov for. Begynder det at blive ubehageligt for dig, så kommer du bare forsigtigt ud af stillingen. Det vigtigste er, at du kan slappe af i stillingen, trække vejret dybt ned i maven, og det skal føles rart og behageligt for dig. Så afslappet som muligt i hele din krop her. Helt op fra nakken af, ned over ryggen. Slap af ned over lænden. Og en lang og dyb vejrtrækning. Så lige tag en sidste lang og dyb indånding helt ned i maven. Og slap helt af på din udånding. Og forsigtigt ruller du op til siddende her, stille og roligt. Tag fat på ydersiden af knæene, samler benene og strækker forsigtigt benene ud her. Klar til den halve sommerfugl, sætter højre fod i gulvet og kommer med højre knæ ud mod siden her. Og så lader du dig bare falde ind over benene her. Slapper helt af i overkroppen. Og så igen trækker du vejret dybt ned i maven her. Bare være så afslappet som muligt. Og det er ikke vigtigt, hvor langt ned mod benene du kommer her. Det vigtigste er, at du kan være afslappet i overkroppen, på siden af kroppen her.
Og det er helt okay, hvis du falder ud til enten højre eller venstre her. Du skal bare lade dig falde hen, hvor kroppen naturligt falder hen. Så du hele tiden mærker efter, hvad du har behov for i den her stilling. Det vigtigste er hele tiden, at det føles rart og behageligt, og at du kan slappe af i din krop. Begynder du at sidde og spænde op i musklerne her, så opbygger du bare flere spændinger. Så hele tiden bare være opmærksom på, at du skal slappe af, især i overkroppen, måske også ned omkring benene. Så bare have det her dybe maveåndedræt. Så bare arbejde på at slappe mere og mere af for hver udånding du tager. Bare langsomt lad dig smelte ned i stillingen. Bare være så afslappet som muligt. Træk vejret dybt ned i maven. Og så lige tag en sidste lang og dyb indånding. Og slap helt af på din udånding. Langsomt kommer du op til siddende stille og roligt. Tag fat på ydersiden af højre knæ, sætter fodsålen i gulvet og strækker benet ud. Kommer op med venstre ben, lad knæet falde ud til siden. Og lad dig bare falde sammen i overkroppen og ind over benene her. Så bare slap helt af i overkroppen. Træk vejret dybt ned i maven. Og så bare være helt afslappet, helt op fra nakken af her. Slap af ned over skuldrene, helt ud i armene. Slap af ned over skulderbladene og hele din ryg. Og slap af ned over hele din lænd. Så du bare er helt afslappet i hele din ryg. Og trækker vejret dybt ned i maven. Genmærk efter, at du har det rart og behageligt i stillingen. Kun gå så langt ned, som din krop tillader det. Kun bliv her så længe, så det føles behageligt for dig at være i stillingen. Begynder det at blive ubehageligt eller anstrengende for dig, så bare kom forsigtigt ud af stillingen. Det er meget svært for din krop at komme af med dine spændinger, hvis det føles ubehageligt for dig. Så begynder du bare at spænde og opbygge flere spændinger. Så hele tiden vær opmærksom på, at du har det rart i stillingen. Du bare kan slappe fuldstændig af. Hele tiden have det her dybe åndedræt helt ned i maven.
så bare slap mere og mere af for hver udånding du tager. Og bare lad dig smelte ned i stillingen. Og så lige tage en sidste lang og dyb indånding. Og slap helt af på din udånding. Langsomt ruller du op til siddende, stille og roligt. Tag fat på ydersiden af venstre knæ, sætter fodsålen i gulvet. Strækker begge ben. Og namaste.